Jeg hedder Michaela Hoff Skovgaard, og jeg er leder af foreningen Global Kids, som er en danseforening. Global Kids startede i 2009, og vi har i dag ca. 700 medlemmer. Vi holder rigtig meget til på Ydre Nørrebro, også på Indre Nørrebro, og så er vi oppe i Bispebjerg og på Amager og på Vesterbro. Projektet udviklede sig til at prøve at tage udgangspunkt i børnenes kulturelle baggrund, finde en underviser, som havde været knyttet den kultur, børnene kom fra. Dans er jo sådan en helt unik måde at kommunikere kultur på. Global Kids er for alle børn, og vi har aktiviteter helt ned fra etårsalderen og op til voksne. Jeg tror, de ældste er omkring 60 år. Vi har lavet to år, har vi lavet et event, der hedder Culture Clash, som er sådan et battle-event på den røde plads. Det er i anledning af gadeidrættens dag. Der har vi ligesom taget dansen ud på gaden, og børnene og de unge, de battler mod hinanden i alle mulige forskellige discipliner. Og folk kommer og sætter sig ned, og det bliver mere og mere en fest. Altså, jeg tror, der kom 1000 sidste år, der kom forbi. Så det er nogle ret store gade-events, vi får lavet os. Altså. Den bedste oplevelse, vi har haft, det var, da vi var med i Danmark Har Talent. Vi har en hel masse kultur, også i vores undervisere. Så vi lægger rigtig meget vægt på, at kvaliteten af underviserne som dansere er høj, men også af deres pædagogik og deres måde at kommunikere dansen ud er rigtig høj. For eksempel har vi vores konkurrencebørn, som var med i Danmark Har Talent, og vi har også været med i DM i hiphop. Vi synes jo, at det er helt unikt, det vi laver, og at musikaliteten og alle de grooves og udtryk, der er, at det er helt specielt, og vi synes, det virkelig er spændende at vise verden det, og det tror jeg, at børnene synes. Der er plads til alle, så også ligegyldigt, om nogle af dem har flere kulturelle baggrunde, så er der plads til dem her, og de er stolte af at være en del af det her.